All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and faces. Then let us to each other say goodbye. Ja, hej og velkommen til Ullen Farmor. Det her, det bliver Ullen Farmor uden Ullen Mormor. Og det gør det, fordi at det er så længe siden, at vi har været på sidst. Og jeg synes, det er ved at være tid nu. Lisa har fået corona, så hun er ikke med. Og ja, så er jeg her alene. Grunden til, at der er gået så lang tid, det er, at vi har mistet vores ældste søn. Det ved jeg ikke, om jeg kan det her. Men det skal jeg, fordi jeg skal bare op på hesten igen. Midt i oktober, netop som vi skulle til at flytte ind i Jimmy's lejlighed, Jimmy skulle flytte ind i sin nye lejlighed, hvor efter han solgte sit hus, så bliver han indlagt dagen før, og de konstaterer en blodprop i knæet. Dagen efter bliver vi kaldt op på sygehus, og vi er ved at flytte. Alle tingene, de er nærmest flyttet ind i lejligheden. Og får at vide, at han har kræft. Kræft i skjoldbruskkirtlen med spredning til leveren, og muligvis også bughulen. Bughinden. Bughulen. Og den ene læge var så venlig at oplyse os, at den lejlighed kunne han godt afbestille igen, for den fik han ikke brug for. Gjorde han så heller ikke. Der gik. Vi tager den kort version, for det her, det er jo en strikkepodcast, men jeg synes lige, jeg vil godt vil fortælle det her. Der gik 10 uger. De sagde til ham, at han havde 3 måneder cirka tilbage. Muligvis et halvt år. Det hørte de mig selv som 1-2 år, hvis det gik rigtig godt med kemobehandling. Han nåede aldrig at komme i gang med kemo, for der var alt muligt andet galt. Så var der betændelse i lungerne, og så var der betændelse i hist, og så var der betændelse i pist. Han blev bare dårligere og dårligere, og der var mange smerter. Han skulle smertedækkes, så det var ind og ud af sygehuset. Og i mellemtiden rykkede han så hjem til Christina. Vi fik opsagt lejligheden og flyttede ud igen. Rykkede ind hos Christina, så hun kunne være så meget sammen med børnene som muligt. Og den 22. december fik han en plads på hospice, og der var han rigtig dårlig. 12 timer efter vi ankom til hospice, der tog han sit sidste åndedrag. Og ja. Det skal vi lære at leve med nu. 2 børn, 9 og 12 år havde han. Og de har nu mistet deres far, og det går faktisk ret godt med børnene. Det går faktisk også ret godt med os andre, men når man skal sidde og fortælle det, så er det ikke særlig sjovt. Det er overhovedet slet ikke sjovt. Der har været begravelse eller bisættelse. Ikke naturligvis bisættelse, men naturligvis har der været en bisættelse. Og det gjorde vi den 30. december. Og sidst i januar fik vi nedsat urnene. Så alting er på plads nu. Men det er der selvfølgelig gået rigtig meget tid med, og overskud har man jo overhovedet ikke til at gå i gang med en podcast. Og det er ikke fordi, jeg kan godt, jeg har hele tiden passet mit arbejde, og det, alt det her, ja, det skete jo lige op til jul, der havde selvfølgelig fri nogle dage. Sov hos Jimmy den sidste nat på sygehuset, tog med på hospice, og meningen, vi skulle sove der også, men han døde så 20 minutter over 10, eller 20. 22. Så endte det selvfølgelig med, at vi tog hjem. Det var også meningen, at Christina og børnene skulle sove der. Men ja. Det er en hård tid.
Og jeg skal heller ikke sidde her og græde og være tungsindig i en time nu. Jeg skal, det er bare lige at komme igennem og få fortalt det her. Og nogle af jer, som er venner med mig på Facebook og følger mig på Instagram, har selvfølgelig set, at jeg har lagt opslag op. Så I ved det godt, men der er jo ikke 900, der følger mig på Instagram, og hvis der er 900, eller 1000, eller 1200, der ser det her, så er der jo nogen, der ikke har hørt og set, hvad det drejer sig om. Men det er grunden til det lange fravær, og nu skal vi så lære at leve uden Jimmy. Det er dem, der har prøvet det før, siger, at man lærer at leve med det. Man kommer aldrig over det, men lærer at leve med det. Og vi lever også, og vi lever også i hverdagen, og jeg går på arbejde, og det er faktisk rigtig rart at komme på arbejde, så kan man være sig selv, og vi kan også grine, og vi kan også pjatte. Det er bare lige nu. Så nu tror jeg lige, at jeg går ud og tager et dybt åndedrag, så kommer tilbage, og så fortsætter jeg med podcast-snak. Så, men det er virkelig, virkelig, det tager hårdt på kræfterne. Så, ja. All the busy work is done. Things are in their places. Now the children homeward run with happy hearts and. Ja, så fik jeg lige lidt luft. Så velkommen til, velkommen bord. Vi skal snakke om strik. Og ja. Og jeg er ikke forberedt, nu har jeg bare sat mig og tænkt, det er nu. Det er nu, jeg skal gøre det, og det er simpelthen nu. Så det gør jeg. Vi kan starte med nogle strømpestrikker. Nu rækker jeg mig frem og tilbage og ind og ud, fordi ja, jeg er ikke gjort klar. Jaffelamf. Strømpestrik har jeg været med i. Og december måneds strømper, dem har jeg lavet. De sidder her, jeg tror, det er december måneds dem her. Og kan jeg huske, hvad de hedder? Nej, kan jeg ikke. Et strømpe, der er lavet i La Bien-Aimée Tough Sock. Så det er prøvet, kan man sige. Der er intet strømpe. Garn er det pænt. Og, men i forhold til den pris, man giver for det, så får man altså bare en ganske almindelig sokkegarn, der er malet op. Altså det er, jeg tror, det sidste gang kommer til at give så mange penge for det, vil jeg sige. Og jeg har små hår på. Kan jeg huske, hvad de hedder? Det kan jeg ikke. Jeg har det nogle små hjælpemidler. Det kan simpelthen være, at jeg skal lave mig en ny pause for lige at gøre klar, fordi det. Jeg bliver nødt til bare at sætte mig ned og komme i gang, så jeg kunne få overstået den indledning. Det er slet ikke den der. Så den kan jeg kigge i lige så længe jeg vil, for det var mit spindebog. Og jeg har heller ikke fået. Jeg havde jo lavet en lille bog, hvor jeg skrev ned, hvad jeg strikkede måned for måned. Hornestrømper. Jeg har gået 60 gram. Så er der nogle wintergrass sokker. Det er ikke den der. Det er den her. Den må jeg have et andet sted. Hornestrømper hedder de. Jeg kan ikke huske en pind. Min hukommelse, den er altså også blevet rigtig sløv. Så er der diamantsokken fra denne her måned. Det er over 2021 det sidste par. Så er der 2022 samstrik. Og der var diamantsokken, og den er, jeg havde altså bestemt, jeg ville ikke være med i år. Nu har jeg har strømper, rigtig strømper. Og det har jeg også. Men da jeg så, at Lisa havde strikket de her. Skal jeg lige skrue lidt op for lyset. Jeg har lånt. Så kan I se noget. Jeg har lånt Vanessas ring light. Og jeg ved godt, det giver ringe i glassene.
Men det giver altså også et lys, så vi kan se noget. Det er Arveta, og den er flaskegrøn. Den har selvfølgelig et nummer, det ved jeg ikke. Det er dejligt blød, men jeg bryder mig ikke om at strikke i det. Og det gør jeg ikke, fordi den er egentlig sådan lidt løs i tråden. Eller den er løs på en måde, så hvis man taber en maske, så kryber den ned i masken under. Det er meget, meget svært at samle op i Arveta, synes jeg. Den her er jo sådan mere fast i det, så den kan du sagtens pille op. Så det er altså nogle skidt at tabe masker, især i mønster. På den måde kan jeg ikke så godt lide Arveta. Men altså er det jo et dejligt garn bare lige at have. Du kan have mange farver på lager, når du har det her, ikke? Så det er diamantstrømpen. Og det var januar måned. Det var det og det. Og så var der i... Wintergrass, hvorfor har jeg dem på i december også? Hvorfor har jeg to? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det er ligegyldigt. Jeg har strikket dem, og det er... Og det er, hvad hedder det... Det var lidt strygetøj, der var kommet ind sammen med det færdige strik. Wintergrass socks, wintergrass sokker, de er voldsomt flotte. Og det er også i strikket i hvad hedder det, Arveta. Jeg kan lige putte den på min sorte fod her. Fordi så kan I nemlig se mønstret fra alle leder og kanter. Selv hernede i halen sidder der jo en fin lille mønsterdim, så er der ruder i bunden, og de her græsaks op og ned af døre og stolper. Så. Ja. Og sådan en sok her er jo varmere end en, der kun er, for der går tråden jo dobbelt hele vejen rundt, end den her, der bare er i en farve. Det var i hvert fald tre par sokker, jeg har lavet. Det er ikke blevet til så voldsomt meget med strikken for mig. Ja, det er bare ikke. Så har jeg strikket mig et par... Så skal lige huske at kigge på jer. Så har jeg strikket mig et par nye... Hvad hedder de? Lærke. Hold lige en lille pause. Lumi socks. Nu er jeg frem til, at de hed ved at simpelthen gå ind i mit bibliotek, så der godt, jeg har fået lagt ned. Det er Fiber Tales. Og denne her, den havde jeg lavet. Den er sådan set lavet for lille. Men jeg har gået med den alligevel, og nu den efterhånden blev godt blokket. Og jeg har gået med den hele vinteren, og de er... Ja, man kan jo se, at jeg har haft dem på. Men det slider simpelthen ikke på dem. Så jeg besluttede mig for, at jeg ville lave et nyt par, der var lige en anelse større. Så jeg kan få dem der vasket, jeg har på. Og der lavede jeg sådan en fejl. Jeg kom til at lave udtagninger her og her. Her skulle den bare have gået lige op, sådan så den ikke går den vej ud. Og så skulle den have foretaget udtagningerne længere op, så skaftet var blevet længere. Det opdagede jeg da først, da jeg var helt færdig med dem. Og så besluttede jeg mig for, at jeg ikke ville have den lille flætning, som sidder bag i normalt. Den kan jeg samtidig godt sidde fast med. Eller jobbe på, eller... Så må man lave den lidt kortere, og så har jeg bare besluttet, at den kommer ikke på. Og jeg har selvfølgelig en marker til den også. Den måtte jeg jo lave samme fejl på, da jeg havde opdaget fejlen. Så nu kan jeg få vasket mine Lumisocks fra Fiber Tales. Jeg har strikket det i Lovica. Og det er fra Uldcentrum, og det ligger jo over i Kalmar.
har nemlig været i butikken, men det her garn, det har jeg fra, jeg tror, det var noget strikfen, havde med til en strikkeweekend, vi havde, og så vandt Hellenitsen i noget spil, og så endte jeg med at lægge arm om den, og vandt det der garn der, og nu er jeg ved at have brugt det hele. Så, men det er i hvert fald slidstærkt, det er spundet i morjærv, det ved jeg ikke hvad, svensk uld i blød og skøn kvalitet, 100 gram, det er simpelthen uld. Det var også til fødderne. Og så Jaffelaf har jo endnu en opskrift her i gang, som er fra 20 til februar måned, og da jeg så den, så tænkte jeg, nej, den skal jeg ikke lave. Fordi jeg synes, det måske ikke lige var en sok for mig. Så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan vise jer den. Den hedder Skywalker Socks og er The Woolen Hippie. Og den ser sådan her ud. Der er simpelthen en flæse, to flæser her med et hulmønster i. Og de, og der er mohair i flæsen. Og jeg er altså ikke flæsetypen på den måde. Og slet ikke til strømper. Jeg tænker måske, at den er lidt for ung sok til mig. Men så tænker jeg, det kan Cecilie da bruge. Så jeg gik hen og fandt noget Arveta. Jeg er endnu i gang Arveta. Jeg fik jo købt et meget lille lager af Arveta. Det vi var på Fanø. Og det her tror jeg faktisk er noget, jeg har fået af Ulla. Men den farve synes jeg var fin, og så skal der sidde en række flæse her og en række flæse her. Og jeg strikker den så den lille udgave med 56 masker, strikker den på rundpind. Der er en ombukket ribkant, som er strikket ned og strikket sammen. Sådan tyk i riben, og så kommer de to flæser der. Jeg er næsten ved at nå til tåen nu. Og ellers er det bare en helt almindelig sok med kile. Kan hun ikke lide flæserne, så kan det da pilles af, fordi så er det jo bare en almindelig sok, så er godt nok to. Riller. Men min første indskud var, nej, den skal jeg ikke lave. Så nøjes jeg med at lave dem, jeg kan lide af dem. Men det er sjovt, for Lisa, hun sagde, skal du lave den? Nej, det skal jeg ikke. Nej, det vidste hun heller ikke, men måske, hvis hun lavede den i børnestørrelse, så det ved jeg ikke, om det er tilladt at lave børnestørrelser i den der samstrik der, men jeg blev enig med, at hvis jeg laver den mindste voksenstørrelse, så kan vel Cecilie bruge den. Og hun har lange fødder. Cecilia er jo et fødselsdag på mandag. Vi er lige kommet hjem fra brunch ude hos Christina og Vanessa og Cecilia. Og var vi vores del af familien, Jimmys del af familien, var samlet til brunch. Og så kommer Christinas del af familien til aften og skal have pizza, fordi Christina bor jo også i en lejlighed. Og der er simpelthen ikke plads til 30 mennesker på én gang, så vi var 14 til brunch og en baby, lille Molly. Og så var vi, så bliver de nogen af det samme i aften. Vi plejer at være sammen, vi plejer at være nede i huset, Jimmys og Christinas hus, men det er jo solgt, så det kan vi jo ikke være i. Så derfor opdelingen. Det var vældig hyggeligt med lige en gang brunch. Ja, altså det er jo naturligvis svært for, og det kan man godt mærke lidt på stemmen. Det er ikke fordi, det ligesom bliver, der er jo ikke nogen, der sidder og græder og sådan, men der er altså en noget afdæmpet stemning i forhold til, at Jimmy ikke er der. Det er jo første fødselsdag uden Jimmy, julen var første jul uden Jimmy, og der er mange førster uden Jimmy, og selvom der ikke er nogen, der skærer ud og bryder sammen, så mærkes det alligevel lidt på stemningen, det gør det. Sådan må det jo være. Det må vi. Det tror jeg simpelthen er det, jeg har lavet på strømpefronten. Så
Har jeg strikket? Så har jeg strikket jeg har strikket slanting slipover. Og det gjorde jeg fordi der gik i skole, sagde, at der ikke noget, der hedder fordi, at det er en anden vensel. Jeg strikker den, fordi at jeg kan ikke være at sige, fordi at det kommer til. Jeg strikker den, fordi jeg så den hos de løse ender, Merete. Min søde strikkeveninde Merete havde strikket den og var vildt begejstret. Og tænkte, den skal jeg lave. Og så havde jeg noget af det her garn, jeg selv havde spundet. Butte, butte, butte. Ja, det er da ikke det. Men det er det. Sammen med en mohair, så kan man tage sig sådan ud. Og den er det dejligste. Og den har det fineste mønster. Og den fineste slanting her. Og så er den stor i ærmegabet. Den er en lille smule længere bagpå end forpå. Jeg ved ikke, om man kan komme på afstand, så jeg kan se det. Jo, det kan I godt. Men det er ikke meget. Altså, det er ikke noget, der som sådan ses. Jeg synes, den er så fin. Jeg synes, den passer perfekt. Og der er ikke for meget krave, men der er krave. Altså, jeg er vild med den. Og mig, som ikke vil strikke med mohair. Jeg ville ikke strikke med mohair, for det kringler, og det knibler, og det gør sådan. Nu er jeg vild med det. Når alle andre er ved at holde op, så er jeg blevet vild med det. Det er da sådan lidt sjovt. Anne Vensel. Hjemmespunden garn og en drops silk mohair. I en sandfarve. Jeg kan ikke huske nummeret 20, måske, eller 21. Og det synes jeg, der blev så fin en farve. Jeg var lige ude at købe en kjole, for jeg skulle have en kjole, der passede til. Så jeg var i Føtex, og der kunne jeg få sådan en fin kjole her. Den synes jeg passer fint til. Jeg har strikket mere i mohair. Jeg købte jo hos Garna et kit til et færøs sjal. Det er ikke engang blevet vasket. Det blev færdigt, og der er hæftet ender. Og det er jo, I kan jo se mig igennem, det er jo stort, meget luftigt. Jeg kan ikke huske, om det var 3 eller 4 nøgler. Hundrede gram, det er 4 nøgler. Ja, 4 nøgler, der er gået til det. Det er lækkert. Meget, meget lækkert. Og det er jo ikke, selvom det er så kæmpestort, så er det jo ikke større, end at du kan bruge det som et tørklæde, fordi så det er jo det rene luft. Man kan også bruge den som burk. Jeg kan ikke se, hvad jeg laver. Nu hænger jeg fast i øreringen. Det er så heller ikke for smart. Men det kan jo sagtens være, hvis jeg altså havde fået sat det ordentligt, så kunne det sagtens være det heroppe, uden at, fordi det jo ikke fylder nogen ting af det. Sådan, så kan jeg jo se, hvad jeg laver. Kan jeg ligesom føle. Så man kan sagtens have den på som et tørklæde. Sagtens, sagtens, sagtens. For ja, det der, jeg tror ikke, jeg får brugt den her som et sjal, som sådan, vel. Det skal være, der skal være noget mere varme. Jeg har godt de store sjaler, som jeg putter om min ryg. Jeg har et stort sejfartsjal liggende ude i bryggerset, som jeg tager på, når jeg skal. Jeg tror altså ikke, jeg får taget den sådan på her. Det skal da være en kølig sommeraften, man lige får lyst til at sidde og putte sig lidt, fordi jeg er sikker på, at der er varme nok i den. Men stort er det. Kan I godt se. Men nu hænger jeg fast i øreringen igen. Jeg har en ørering, der er åben bagpå. Der kan jeg hænge fast i alting, når jeg putter om min hals. Færdig, siger jeg det. Opskriften fra hvem, det ved jeg ikke. Færøerne. Opskriften fra Færøerne, det ved jeg ikke. Kan ikke huske dem. Meget, meget luftigt. Meget, meget lækkert. Den hedder sølv. Den hedder et eller andet med sølv, den her. Og jeg synes jo, den er grøn. Jeg synes jo så bestemt, det er godt, at den ser grå ud der. Men det gør den ikke i virkeligheden. Den ser den grønlig ud.
Sådan der kan I se, sådan virker sådan grønlig. Det er også blevet færdig. Og måske bliver det til en gave til en kollega. Og måske så har jeg strikket Helena, som Conrad Design. Det er en lang cardigan med striber. Tern i håndled, striber der skifter farver, tern rundt i halsen ned foran. Flere striber, der også skifter farver. På ryggen ser de anderledes ud. Og så glemte jeg lige prøve at tage den på. Så glemte jeg simpelthen at lave hul til lommerne. Jeg vil godt have lommer i. Men da det kun er et hul i sidesømmen, og den er syet sammen i sidesømmen, så er det jo nemt lige at komme om ved at få lavet et nyt hul. Et hul. Den er vasket og har ligget. Den er simpelthen en lang, lang, lang cardigan, som går ned til midt på baglåret. Og jeg var meget spændt på den her, fordi Ulla siger, at der er der også lidt ekstra stof der. Men ja, det synes jeg ikke gør noget. Altså gør sådan, så er der jo ikke... Det er ikke så voldsomt. Jeg kunne ikke nå alle udtagningerne. Så jeg blev nødt til at tage lidt færre udtagninger. Så måtte jeg tage lidt færre indtagninger i raglanden for at få højden til at passe. Men jeg synes, den passer meget godt. Og det er rigtigt, der er lidt ekstra stof her. Men det er noget større strikket i en størrelse large, tror jeg. Fordi jeg var lidt, om jeg skulle op i store størrelse, hvad skulle have mere garn. Der er heller ikke meget garn tilbage. Men der var nok. På et tidspunkt var jeg i tvivl om, der var nok af den ene farve, men det var der. Så den er jo ikke ret tyk, den er tynd. Det er jo sådan noget supersoft garn noget. På en pind 3 eller 3,5, det kan jeg ikke huske. Så den er ikke særlig tyk. Så kan jeg jo lige klippe på, den skal lige have retten ud af. Der er ingen for bag på den her, så den skal bare på. Ja, jeg er klædt på igen. Jeg elsker jo mit uld. Så lidt har jeg da fået færdig i tiden, der er gået. Jeg var også i gang med den her petit knit taske. Den har jeg fået strikket. Bunden, siderne, i-kort, aflukning. Jeg har masser af garn i overskud. Jeg kan ikke huske, noget med nogle vist antal nøgler på tilbud. Men der er ikke nok til en til. Så kan man lave en, der er lidt mindre, hvis der. Men jeg mangler sat for i, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad jeg skal stille op med det for der. Jeg kan godt finde ud af at sætte et for i, men jeg kan ikke finde ud af at vælge stoffet, fordi hvis jeg tager et stykke stof med mønster på, så vil den jo kunne se, så det er rangsiden, der kommer herud imod, tænker jeg, at det er ikke sikkert, man kan. Det ved jeg ikke, den vil bare noget, jeg biler mig ind. Det kan vi jo lige prøve at finde ud af. Nu tager jeg et tilfældigt stykke stof over på hylden. Så jeg putter det ned i her. Så kan man se, at der er prikker. Men man vil gerne have den pæn, når man kigger ned i den, så skal retsiden jo ud af. Men det er heller ikke sikkert, at det gør noget, at der kommer. Det er måske bedre, at vrangsiden kommer ud af. Ja. Altså, det skal ikke være det her stof, det var bare fordi, det var det, der lige stod, hvor jeg vidste, der var en rangside på. Det er egentlig det, der har gjort det. Jeg har hanken og ligge herovre klar. Måske skal jeg bare gøre det, og så lade være med at spekulere så meget på, om den ret rangside. Ja.
Jeg har hankene liggende klar her. Så de skal egentlig bare monteres. Så det kan være, at jeg snart skal se at få gjort det. Så. I næsten samme farve som de her strømper, som Cecilie skal have. Der er jeg ved at strikke en bluse. Jeg har masser af garn at stå. Her jeg havde 622 garn. Så der er ikke stor forskel på den og den. Jeg har strikket 2 bluser af det her garn. Jeg har 622 plus en squeeze, fordi det havde jeg ikke lige fået den frem tilbage. Og det gik jeg i gang med at strikke af. Og hvor pokker havde jeg nu lagt det? Det havde jeg da med ude hos. Det har jeg sat over på gulvet. Jeg købte for mange, mange år siden en... en kejle, en cone, og jeg var der 1,5 kilo på, det var rigtig meget. Jeg har strikket en bog fra Knitting Out of Africa fra den, meget mønstret trøje i den her. Jeg har strikket, det kan jeg ikke huske, hvad den hedder, nordiska at strikke i den farve der også. Og nu er jeg så i gang med en tredje ting. Den tredje ting er, jeg skal se den for at komme i tanke om, hvad den hedder, vi er simpelthen ikke klar i min hjerne, jeg har tabt en maske. Det er Elisabeth Judiths medvind. Den ser sådan her ud. Jeg har strikket bagstykket, jeg vælger at strikke den frem og tilbage, fordi hvis jeg skal strikke rundt, så får jeg frygtelig mange rangpinde. Jeg kan godt, det er halvpatent. Jeg kan godt lide at strikke vrang, eller jeg har ikke noget imod at strikke vrang. Men jeg har vil da hellere strikke ret end vrang, trods alt. Elisabeth Judiths medvind. Den skal jeg lige finde her, så kan jeg vise jer et billede af den. Jeg har gang i... Knit-kampagnen her. Den ser sådan her ud. Den er halvpatent. Så har den nogle i-kort-kanter, som går ned, skråt ned bag på skulderen. Jeg har fået vrangen ud af den her. Det behøver jeg måske ikke. Jeg synes lige, at jeg passer sådan på at få vendt den. Det kan jeg lige vende igen. Sådan, det var podcasten, hvor jeg tog tøj af og på, og af og på, og af og på. Der er simpelthen en i-kort-kant, der går ned bag på ærmet. Eller bag på skulderen. Og så bliver skulderen strikket hen over, så kommer... så skulderen kommer her omfra og kommer til at gå skråt hen over her til en rund hals, hvor det bliver samlet en krave op, eller en, ja... Der er ikke lynlås i, men den er åben for til. Og den skal komme så til at sidde her. Jeg kan se i-kort-kanten her på skulderen. Og den kommer til at ligge sådan her bag til lidt skråt ned fra nakken af. Jeg har lige fået samlet. Der kommer en i-kort-kant. Der i den skal der samles op og strikkes hals op. Så. Det er en god, bred, lidt oversized model. Jeg har ikke lavet den. Jeg tror ikke, jeg laver den alt for voldsomt oversized, men oversized bliver den, men ikke voldsomt. Jeg strikker på pin et eller andet. 4,5 tror jeg måske. 4. Pin 4. Og garnet er jo super tømt. Det er tyndere end almindelig højlandsuld. Det er en lidt tyndere udgave. Men da det er halvpatent, så bliver den jo luftig samtidig med, at det ikke ser ud som om, det er noget tyndt pjask. Så det tror jeg bliver rigtig fint. Men jeg kan jo godt se, at jeg har kun lige brugt det ene nøgle af de der 6, jeg havde.
cirka 100 gram. Så der kan jo blive til en fjerde bluse ud af det kejl der. Det er jo helt vildt. Og jeg gav ingen penge for det, kan jeg huske. Det var billigt ovenikøb, altså billigere end normalt. Det var et udsalgsvare. Jeg tror, den hedder sødsuppefarven. Ja, det gør den. Jeg synes, den er sådan en blomme-rosa-agtig. Jeg ved ikke, om sødsuppe ser sådan ud. Jeg kender ikke sødsuppe. Sødsuppe er fra før min tid, lige ved at sige. Ja. Så skal jeg lige se her, hvad jeg har mere, Helene. Den der, den der. Så har jeg lavet nogle huer, vandre og sokker til Molly. Det er afleveret, og det er long gone. Jaku. Så har jeg strikket det der, det der, det der, det der. Den er god. Ja, har vi haft. September. Ja, men så tror jeg faktisk, det er stort set det, jeg har strikket. Så har jeg, jeg er i gang med noget. Jeg var jo i gang med Sea Glass Tea. Den har været i gang i 4 måneder, eller sådan noget nu. Den er jeg stadigvæk i gang med. Og se nu her. Der er også tabt masker. Det er skide godt med mig, de masker her. Det er måske derfor, folk de bruger maskestopper på spidsen af deres pinde. Men jeg tænker, jeg samler bare maskerne op, så er det vel godt. Så er alt godt. Den er samlet under ærmerne og er noget godt stykke dernede af. Så mangler der bare nogle ærmer. Og jeg bruger jo resterne fra mit vestnitsjal. Så det er lutterrester og lidt malabrigo i grøn. Og så de her farver i. Og Lisa Renner, hvad hedder det så garnet? Det er blødt, blødt, blødt. Jeg kan ikke huske. Og så det her, som er fra Freds Minde. Det er gotlandsk pelsfår. Den ene tråd her, den løber simpelthen igennem. Den ser sådan her ud, når den er bundet op. Det er sådan her ud i fedet. Og sådan her, når den er bundet op. Den løber igennem hele blusen. Og så skifter jeg de andre farver ud. En tråd af den, og en tråd af den. Eller anden mask. Og sådan lidt en anden farve. En anden mask med hver sin tråd. Men hele tiden hver anden med denne her, som skifter farve. Og det giver altså det her udtryk her. Det er meget spraglet. Men jeg tror egentlig, det bliver meget godt, når den bliver færdig. Og jeg skifter sådan lidt efter for godt befindende. Når jeg ikke gider se på en farve mere, så skifter jeg den ud. Den der bliver skiftet ud, så bliver den skiftet ud med en anden. Så der bliver lidt bredere striber, en smal stribe der, en bred der, og sådan lidt forskelligt. Alt efter for godt befindende, hvad jeg nu synes, lige når jeg sidder. Det er ikke så tit, det her kommer frem, for det glider egentlig meget godt derudad, når jeg er i gang. Men det er ikke så tit, den bliver fundet frem. Det er den anden ting, jeg har i gang. Så har jeg en tredje ting i gang. Og det, nu skal jeg hen og hente bogen. Ja, enten skifter jeg tøjler, så render jeg. Min kollega, Tina, søde Tina, havde hos Helene Andersen, norsk designer, købte denne her bog. Hun var faldet for blandt andet for denne her og andre modeller i den. Fabel Knitwear. Der er 34 romantiske opskrifter i. Alle mulige forskellige og knap så forskellige. Og denne her jeg er gået i gang med. Den der, og det er den fra forsiden. Hvorfor har jeg bogen? Det har jeg, fordi Tina fik den, og så var den lidt skadet i. Den var blevet mast i posten, og hun var lidt sur over det.
Så hun klager over, at bogen er lidt skadet, når den når frem. Det skulle hun ikke tænke på, der vil bare blive sendt en ny. Så hun smidt den anden ud. Den har jeg så fået. Om det er postens skyld, eller det er dårlig indpakning, det ved jeg ikke. Hun er i hvert fald utilfreds med, at der var knus lidt i den ene. Og der er rigtig mange søde modeller i. Og nogle knap så søde. De er sådan lidt vintage-agtige. Og jeg gik jo i gang med den der, som hedder Skovbærs. Skovbærs et eller andet. Skovbærs trøje, genser, jakke. Skovbærs jakke hedder den. Og det er også i det her garn, jeg har spundet selv. Jeg gik i gang med at strikke den. Og det er måske, ja, det bliver rustikt at se på, når ikke. Altså, det er samme garn som denne her. Den her bare med en følgetråd. Og her, der har vi den så i. Jeg kan se, der går nogle mørke striber. Det er simpelthen skidt i garnet. Jeg håber, det går af i vask. Og hvis ikke det gør, så tror jeg lige meget. Jeg tror ikke, den kommer til at passe mig. Det er jo en kropsnær tingest, og kropsnær er måske heller ikke det mest flatterende for mig. Men strikkeskutten. Og så prøver jeg den lige på forleden. Det er meget, meget svært. Den er meget kort. Den er strikket nedefra. Så det var svært at se, hvordan det så ud. Nu strikker jeg den færdig. Hvis jeg skal forlænge, skal jeg jo helt tilbage hertil og forlænge. Men det er sjovt, man så strikker med de her bombelumper, klumpelumper. Så sådan ser den ud nu. Den er vældig fin, og det kan jo være, den kan passe en anden. Og så må jeg håbe, at sådan en som, og nu får jeg for meget belysning, der sidder sådan en skidtstribe. Altså, enten kan det ikke vaskes ud af garnet, og så er jeg på den. Eller også har jeg bare ikke fået vasket ordentligt, da jeg skyllede det op. Altså, det er jeg lidt spændt på at se. Men den har faktisk ikke taget så lang tid at strikke. Men I kan godt se, det er sådan lidt mere rustikt udseende i strikket. Men jeg synes egentlig ikke, det misklæder den. Og så kan jeg altså her på kameraet se flere striber, end jeg kan i virkeligheden. Så. Den skal nok blive færdig på et eller andet tidspunkt. Men da jeg fandt ud af, at jeg synes, den sad lidt. Måske er for kort, og måske er for. Jeg ved det ikke. Så røg den lidt i skammekrogen. Og så gik jeg i gang med Elisabeth Judiths medvind. Så det her, det var Skovbærsjakken af Helene Arnesen Fabel Knitwear. Så talte jeg med Tina om, at jeg godt kunne tænke mig at strikke en nederdel, og jeg havde været inde og kigge på Ravelry for at finde et. Altså man kan altid bare strikke et rør og trænge et stik i. Det har jeg et par maskinstrikkede modeller af i forvejen. Og det er også fint nok. Og så havde hun været på biblioteket og lånt den her bog. Der var nemlig en nederdel i. Den er nice. Denne her bog, den hedder Skørter og er af Ninette Hartwig. Hartwig, eller Witch. Wick, tror jeg, det er. Der er simpelthen størrelse fra størrelse 32 op til størrelse 62. Jeg vil så sige, de der mål der, altså jeg burde være en størrelse, hvis jeg tager overviden her, så skal jeg være en størrelse 50, det er jeg slet ikke, altså så. Så det ved jeg ikke, men der er mange. Der er den her kjole, der er på forsiden, som har en bord ned langs ærmet. Den er også ret sød. Der er flere modeller i, man godt kunne give sig i kast med. Det er også nok vældig fint. Det er sikkert også en kjole, for det er kjoler og underkjoler og skørter. Og ja. Og så er alle modellerne vist på en. Er det forkert at sige en tyk og en tynd? En slank og en frodig. Og ligesom på forsiden en lidt slankere dame og en lidt kraftigere dame. Så kan man ligesom også se, om man synes, at noget af det skal man holde sig fra. Her igen. Øh.
den fik jeg lige lov at låne med hjem til weekenden her, så de kunne kigge og blive inspireret i den. Og så må jeg jo en tur på biblioteket. Det bliver nok så den nederdel der. Det ser ud som om den er strikket i tyk garn, men når jeg så går ind og kigger, nu skal jeg lige finde den igen, så ser det ud som om den er strikket på pind 3, og at den er simpelthen blevet væk. Selvfølgelig er den da det. Skal der endelig ikke dukke op, når jeg har brug for den? Der. Plissé-skør, det hedder den. Shimo fra Ito, det ved jeg ikke, hvad er for et garn. Men rundpind 3 og en strikfasthed på 25 masker. Det vil sige, det er tyndt garn. Så kan den laves i hvad som helst af det tynde uld, jeg har på lager. Nu ved jeg jo ikke, hvad løbelængden er på det her, men det ser ud som om, der skal bruges en 300 små 250 gram. Omkring 250 gram, ja. Så jeg går midt i de store størrelser her. Den tror jeg faktisk godt lige, jeg kunne give mig i kassen med. Jeg har et par dage her i måneden haft min strikket nederdel på arbejde. Bare et par leggings og så en trøje. Og så lige den der strikket nederdel, som går midt på låret der, eller lige godt knæet, og til lige til at lune om hoftestykket. Det, så er det varmt nok og dejligt, for ellers kan det godt lige være. Og så også leggings alene er jo ikke klædeligt for nogen. Eller for folk i min alder i hvert fald. For nogle år siden gik alle i leggings til alting. Ikke? Det er ligesom hørt lidt op. Og jeg kan også godt finde på at gøre det herhjemme. Men jeg gør det ikke ude i byen. Så er det fint lige at have den der lille nederdel til at hoppe i. Det er sådan set et af mine kommende projekter. Og så kigger jeg mig lidt omkring og tænker, har jeg virkelig ikke lavet andet af det end det? Det har jeg måske. Jeg er også i gang med et par strømper til Lasse, og jeg har fundet ud af, at jeg ikke har garn nok, så jeg skal lige ned og have fundet noget mere garn. Det er bare brusens strømpegarn og en helt almindelig herresokstørrelse 46 med kilehæl, og sådan gider jeg ikke finde frem. Skal jeg hen i posen igen? Det gider jeg simpelthen ikke. Så det er sådan set, hvad der rører sig her på min strikkefront. Så skal Lisa og jeg i marts måned skal vi en tur op til Ulla. Vi har endnu ikke, så hun har boet i sit hus i flere år. 2 år, måske mere. 2,5 år. Været oppe at besøge dem. Der kom jo corona, og det var i vejen på mangt og meget. Så tror jeg, det var den 18. marts eller deromkring. Der er der en eller anden krægerdag i Højne Hallen, eller et eller andet, jeg tror, det hedder sådan, op ved Ulla i Jørgen. Så siger hun, kommer I ikke op? Så har vi synes måske ikke, det lyder altså, så spændende. Og så tænker jeg, hvad er det også for noget pjat? Altså, der er bare mig, der ikke synes, der rigtig er noget, der er spændende lige i øjeblikket. Så vi ringer til Lisa og siger, skal vi tage det op? Ja. Så siger Ulla, jamen, så kan du jo bare blive hjemme, så kan Lisa og mig tage ud til Kreadag. Ej, nej, sådan foregår det heller ikke. Det var fordi, jeg tænker, at det var alt muligt. Det var ikke en garndag som sådan. Og det behøvede det heller ikke at være. Men det var sådan lidt alt muligt krea. Og jeg ved heller ikke, hvorfor jeg ikke synes, det er interessant. Fordi selvfølgelig er der det. Jeg er selvfølgelig også spundet, for jeg har fået spundet det der garn færdigt. Jeg er gået i gang med at spinde noget gotlandsk pelsuld. Det sidder på rokken, og der sidder det fint. Det kunne det være det, der ligger her. Ja, det er det. Det ser sådan her ud. Jeg har lavet et par nøgler af det, og nu skal der kartes. Det er vasket med noget hekser, et eller andet. Sanne Mikkelsens anbefalede måde at vaske det på i maskinen med det der. Det var faktisk noget, jeg hentede ind hos hende. Hun havde noget, hun forærede væk, hun havde fået et sted. Og det er jo meget fint og blankt og shiny. Men det er jo også en lidt rustik krasuld.
Ikke fordi det, jeg har jo ikke noget mod krads, men det er jo også fint til en fin nederdiv. Normalt kommer man jo lidt andet uld i Gotland, lidt merino eller et eller andet, for at bløde lidt op på krasheden. Men det er jo ikke islænderkrast, men det er heller ikke blødt. Men det er smukt garn. Jeg har et smukt spil. Når hun anbefaler, så er man vasket i det der, men det er altså temmelig ikke særlig rent. Så, men nu spinder jeg det, som det er, og så bliver det vasket efterfølgende. Og så må det ligesom tage skidt, for det opløses ikke alt fedt og sådan noget. Og nu har det ligget nogle år, så spørger man, om det er fedt, det sætter sig fast. Jeg tror ikke, jeg får det. Jeg må lægge det så varmt vand, jeg kan som muligt, og så få det vasket ud. Så det der med kun... Og så fandt jeg også ud af, at hekser var et blødgørende middel, og ikke et vaskemiddel. Så, og det synes jeg måske ikke lige var måden at gøre det på. Men jeg købte en ordentlig spand af den nede i Matas. Det er ligesom lidt kalkfjernende. Men det har jeg spundet lidt på. Ja. Så jeg tænker ikke, at jeg har rigtig mere, der rører sig på min krægerfront. Så det var lige en lille hop ind i min gængse verden igen. Jeg havde også overvejet at skulle være med på strik og slud, altså nissalong, SOS nissalong. Jeg har jo de nisser Lisa havde lavet til mig, som er strikket efter samme opskrift fra samme designer. Men de er jo julenisser, og de er strikket i rød, og ja, man kan tage kjolen og blusen af, men så er benene og fødder, og sådan noget, det er jo stadigvæk rødt, så jeg havde overvejet, at man skulle bare give mit andet til et tøj, så kunne de jo sidde der og være havenis resten af året. Og, men det, den er altså ikke noget at hoppe med på, så det må blive en anden kogang. Så, ja. Så skal jeg ikke sige, at det var alt her fra mig denne gang. Og så vil jeg prøve at få Lisa med til en god gang podcast, hvor vi sidder og strikker og sluder. Og vi skal have gang i det igen. Vi kan ikke ligge stille resten af vores liv. Så derfor så håber jeg, at Lisa hun snart er coronafri. Emma havde også corona i den forgangne uge. Det havde de bare ikke fortalt. Og så fik vi først at vide, at du kan føle sig, at hun havde været hjemme 4 dage med corona. Det var det, det hedder nu. Ingen symptomer. 4 dage afsted igen. Hun havde været spærret inde på sit værelse. Selvfølgelig var hun ikke spærret inde, men hun havde holdt sig på sit værelse for sig selv. Og det var en af de der skolehjemmetest, der de skal teste sig hver uge, inden de skal i skole. Og måske også en gang midt i ugen er lige ved at tro. Og så var hun sammen positiv. Så hun har haft en lille bitte smule snot, det var det. Jeg har i øvrigt også selv haft corona. Det havde jeg i november. Blev konstateret positiv den... Var det oktober? Nej, det var november. 19. november, tror jeg det var. Også var det oktober. Nej, det var november. Og jeg havde så en uge herhjemme, og jeg var... Det var lige til barndåb. Jeg gik jo glip af Mollys barndåb. Jeg var på arbejde og var lidt smådårlig, eller lidt feberagtig. Og jeg spekulerede slet ikke kun mod corona, så siger Tina, jeg synes, du kunne hjem og få taget dig en test. Så jeg kørte direkte ud og fik taget en kviktest. Positiv. Ud og få taget en PCR-test, også positiv. Og det var altså før omikron kom ind, så det var en delta, jeg havde. Og jeg havde feber nogle dage, og jeg havde dårlig mave nogle dage, og jeg var øm i halsen, og jeg var øm bag ørerne. Syg på en ganske almindelig måde, som jeg har været så mange gange før. Ikke noget høj feber, 38,5, 39 som max, altså ikke noget vanvittigt. Lidt mere hoste end så vanligt, jeg hoster jo altid på grund af min rygning. Men ikke noget, sådan, jeg ikke har prøvet 1000 gange før. Så der gik der en uges tid med det, og så var jeg på arbejde igen om mandagen. Det værste, der var ved at have, det var jo at skulle holde mig for mig selv herinde på værelset. Jeg fik ikke smittet Allan, men jeg
dagen efter tester min kollega positiv, og det hedder så, jeg har smittet hende, men måske er vi, når vi bonger ud med en dags mellemrum, blev smittet samme sted. For jeg ringede jo ind til hende, for hun er nemlig begyndt at sige, at hun var øm i halsen. Og da jeg havde det der småfeber, så siger hun, da hun siger, at hun er øm i halsen, så siger jeg, gud, det er jeg sgu da egentlig også. Det havde jeg ikke lige spekuleret over, jeg var, men det var jeg jo så. Så spørgsmålet, om jeg smittede hende, eller vi blev smittet samme sted, det er også fløjtende underordnet. Men hun testede sig positivt dagen efter. Jeg ringede jo så ind til hende med det samme, jeg var positiv, og siger, så kan du godt komme afsted og blive testet også, fordi vi kan ikke stå så tæt op og ned hinanden, som vi gør dagen lang. Og vi spiser sammen, vi går sammen som to ærtehalm hele dagen, uden at smitte hinanden, og det kunne vi heller ikke, så... Ja. Og hun fik det også lige en omgang, nu har jeg fået uldfnuller i munden. Lækker. Så det værste ved at have coronaen var, at jeg ikke måtte komme på sygehus, og vi skulle også hele tiden passe på, at vi ikke fik smittet Jimmy med et eller andet, jo. Og fordi jeg ikke skulle det, så havde der var en vaccine mod almindelig influenza inde på arbejde, som blev tilbudt, og så kunne bare komme ned og få den, hvis vi ville. Og jeg har aldrig blevet vaccineret mod almindelig influenza. Så var en, der sagde, skulle du ikke tænke på det for Jimmys skyld? Gud, det har jeg altså ikke tænkt på. Jo, det måtte jeg da hellere, så gik ned og fik den der, og så et par dage efter, så er det og bliver sådan lidt dårlig. Og derfor tænkte jeg slet ikke, jeg tænkte, det var vaccinen, der gjorde det. Men det var så ikke vaccinen, det var corona. Ja. Så, men det er jo snart Gud at være mand. Altså, det, virkelig. Jimmys bedste ven kunne ikke deltage i hans begravelse, fordi han havde corona. Og det er altså, så vi... Altså, den corona, den er altså... Ja, selvfølgelig gør man da heller ikke det, selvom man har influenza, men den er vi ikke gode venner med, corona. Ja. Så... Jeg tror bare, jeg skal slutte her, fordi nu går det over i sygdom og død igen, det skal det ikke. Så jeg vil gerne sige tak for nu, og... Jeg tænker næsten, at jeg vil bede om at lade være med at skrive alt muligt over, hvad det er synd og det vi er ked af. Jeg er helt sikker på, at det er I, men jeg kan næsten ikke bære at skal sidde og læse alle de der beskeder der. Så skriv noget andet pænt. Ikke? Tak skal I have. Vi ses igen om en snart. Ja, hej.